I en ny dokumentar fortæller kronprins Frederik og prins Joachim historien om Danmark under 1. verdenskrig. Det var i virkeligheden en brydningstid. Det er gulasbaronernes storhedstid. Her opstod så en ny skare af mennesker, som forstod at være købmand. Vi tjener styrtende på at handle og sælge varer til Tyskland. Og Christian den 10. udløser påskekrisen. Kongemagten døde simpelthen under påskekrisen. Guld, konge og fædreland. Det er søndag kl. 20 på DR1.